tusle rundt med herovre? Hvad foregår der? Han er pisseirriterende, sådan en lille lort! Han laver ikke en skid! Ja, men giver det dig så ret til at snakke så grimt? Ja, det gør det faktisk! Nej, det gør det faktisk ikke. En klog mand sagde engang, behandle andre, som du selv vil behandles. Så husk nu, tænk, før du taler.